Det med bare at kigge fremad. Ja. Cirklen kommer jo helt herop til, så vi får det jo at vide, når de kommer. Nej, der kommer ikke nogen bagfra. Op. Vi fokuserer foran. Kunne det der hus deroppe være en god idé? Åh. Oh. Wow. Hvor skal du hen? Baldur skød en fugl. Åh. Oh. Skal vi gå derop på det hus der? Jeg så en. Der er en epic shotgun hernede, hvis der. Åh, åh, han render rundt derovre. En mand. Indtil videre. Kan vi tage bakken til højre, det eller hvad? Det kan jo være, det var et pus. Ja, vi går op lige. Altså, lad os gå herop. Det er inden for cirklen. Det er et pis godt sted, det deroppe. Okay. Let's fucking go. Tag spindelmål, hvis der. Ja, husk spindelmål, ja. Og det fælder rimelig hårdt. Det var lidt akavet. Og vi kan løbe bagom hele vejen. Der er højst sandsynligt nogen heroppe. Ja. Det er næsten for godt til, at der ikke er. Åh, der er nogen, der fighter nu, kan jeg høre. Langt væk. Ja. Hvordan kommer vi derop? Kan man det overhovedet? Jeg prøver lige at løbe den her vej rundt om. Og jeg løber langt rundt om her. Så er jeg også klar til at flank, hvis der er. Ej, man kan ikke komme helt op på den. Men heroppe, det var fint nok. Det. Ja, det er fint. Rigtig fint sted. Der er nogen lige hernede. Hernede. Åh, oh. Okay. Jeg ramte ham to gange. Jeg kan ikke se dem. Kan I markere dem igen? Nej. Han var der. Op bag den lille mur der. Oh fuck. Hvor er han henne? Kan I markere? Jeg kan ikke se ham. Der. Også her. Hej med mig. Oh my god. Oh. Fuck, han skyder godt ham den ene. Jeg var næsten nødvendig. Der er en i huset herovre også. Åh, oh, shit. Jeg er klar til... en af dem går bagom. Hernede. En knocket, en knocket. Ja, vigtigt. Hen med mig, hen med mig, hen med mig, hen med mig, hen med mig. Han er herinde i huset. Han har skrevet rigtig meget. Er det knocket? Han er knocket. Jeg får dig, Balle. Vigtigt. Han skal ikke stå og kigge. Bagfor nu. Kom herned, Simse. Jeg fik ham hårdt der. Han er low, han er low. Han er mega low. Han healer. Det gør jeg også lige. Jamen se, den begynder at køre nu. Væggen, du skal løbe, du skal løbe, du skal løbe. Hvor er du hen, Mikkel? Jeg er lige inde i en grotte og healer helt op. Muren bevæger sig. Ej, fuck! Jeg er der! Åh! Oh my god! Fuck, jeg kunne ikke... Jeg anede ikke, hvor han var der. Jeg så ham, så tog jeg kækken frem, og så kunne jeg godt sige, fuck, det var ikke det, jeg skulle frem! Fuck, Nick! Sindssygt. Det var lidt en mærkelig afslutning. Ja, men vi spillede godt igen. Ja. Men det var mærkeligt, man ikke rigtig fik noget loot. Ja, det var mega poop hele vejen igen.
Er I?